Vi er i dag 6,8 milliarder mennesker på jorden, og derfor bliver vi nødt til at tage hensyn til verden omkring os. Goddag og velkommen til Verden omkring os. Mit navn er Martin Ret Kronholm, og i dag sætter fokus på overbefolkning. Til dem, der ikke ved, hvad overbefolkning er, så betyder det, at der fødes flere mennesker på jorden, end den kan brødføde. Altså, der er nogen, der sulter. I dag er vi 6,8 milliarder mennesker på jorden, og det er et problem i forhold til flere faktorer, som f.eks. klimaproblemer og sult. Hvis du for eksempel, at der hver minut fødes 143 børn, altså 2 børn i sekundet. Verdens befolkning stiger hvert år med 75 millioner mennesker, hvilket svarer til et nyt Frankrig og Holland hvert eneste år. FN forudsiger, at der i år 2050 vil være 9,2 milliarder mennesker på planeten Jorden. Og da der allerede er problemer med sult i verden, bliver vi nødt til at udnytte ressourcerne meget bedre. Hvis vi vil undgå, at der bliver så mange mennesker, må vi gøre noget nu. Vi har fået Mette Gjerskov fra Socialdemokratiet med på en telefon. Og Mette, hvad vil du gøre for at begrænse CO2-udslippet? Ja, jeg vil først og fremmest arbejde for at begrænse brugen af fossile brændstoffer, og i stedet opsætte vindmøller og udbrede biobrændsel. Nu siger du selv biobrændsel, men det er ikke dumt at bruge dyrevarer, fødevarer til at lave bioetanol, så den vestlige verden kan køre på grøn energi, imens nogle dele af verden sulter. Nej, det mener jeg bestemt ikke. Jeg havde et møde med landbruget i går, og de sagde, at der ligger tonsvis af halm på markerne, som bare kan samles ind og brændes af i kraft-varmeværker i stedet for kul. Okay, men vi ved jo også, at der er flere mennesker på jorden. Det vil sige, at mere CO2 vil blive udledt. Hvordan vil du forsøge at begrænse overbefolkningen? Ja, der er mange mennesker, og hele 215 millioner kvinder får hvert år uønskede børn. Det kan vi jo ikke have. Derfor vil vi hos Socialdemokratiet give kvinder i hele verden ret til at bestemme over deres egen krop og udbrede prævention. Dermed håber vi på sigt, at der vil fødes færre børn. Ja, tak for det, Mette Gjerskov fra Socialdemokratiet. Men hvordan står det egentlig til med prævention i tredje verdens lande? Vores reporter Benjamin Tangen Søgaard er taget til Kenya for at finde ud af det. Jeg står her i Kenya, hvor jeg har fundet en lokal stamleder, som indvilliger i at blive interviewet og børneprævention. Og Samba, hvorfor bruger I prævention i landsbyen? Jamen, det er endnu ikke kommet til vores by, eller vores landsby, som vi kalder den. Og det er også for dyrt for os. Vi har ikke penge til det. Okay, men hvis I havde det, ville I så bruge det? Nej, vi skal bruge mange børn til at opdyrke vores jord. Og heller ikke for at beskytte jer mod HIV? Nej. Det er simpelthen vigtigt med børnene? Ja, vi bliver nødt til at have dem. Vi skal bruge dem. Okay, men hvad får I så det? Ja, lidt. Jorden giver lidt. Den er ufrugtbar, fordi vi har fældet alle træerne for at få penge til mad. Men sidste år kom FN og gav os noget mel, så vi kunne lave brød. Og de gav ikke andet mel, ikke noget bæredygtigt, ikke noget traktor, ikke noget, så I kunne dyrke jorden? Nej, men vi er meget taknemmelige for det mel, vi fik. Og vi håber, at de kommer med mere. Måske nogle geder, måske nogle køer. Ja, det er også godt. Det tror jeg bliver alt herfra, fra Benja i Kenya. Tak for det, Benjamin. Og som Samba ganske vist sagde, så fødes der mange børn i Kenya. Og som vi kan se på Kenyas fødselsrate, som ganske vist er faldende, men som vi kan se på denne graf over Kenyas befolkning, så fødes der stadig nok børn til, at Kenyas befolkning stiger. Det samme gør sig gældende for verdensbefolkningen, som vi ser her. Men der kan være mange grunde til, at befolkningstallet stiger. For eksempel var Samba nødt til at få mange børn til, så han kunne dyrke sin jord. Men andre er religiøst bundet, som f.eks. katolikker, som forbydes at bruge prævention. Benjamin er taget til Rom for at spørge paven hvorfor. Jeg står her foran Peterskirken sammen med paven, og han er indvillig i at svare på nogle spørgsmål omkring prævention og abort. Og pave, hvad synes du så om abort? Jamen, hos den katolske kirke mener vi, at livet opstår lige så snart, at det ikke er befrugtet, så derfor skal aborter forbydes. Så du mener, at forældrene bare skal leve med, at de får et barn for meget? Ja. Okay, hvad så om kondomer og andre former for prævention? Altså, som en mand fra Vatikanet har udtalt, så er der små huller i kondomer, og derfor beskytter de ikke. Det passer jo ikke. Det er jo videnskabeligt vist, at det nedsætter chancen for HIV med 90%. Ja, men det mener vi ikke hos den katolske kirke. Okay. Tak for det. Vi kommer stiklinger her. Benjamin Søgaard, Rom.
Og det var alt for Rom. Nu har vi fået Per Dalgaard fra DF med på en telefon. Og Per, vi ved, at det allerede går ud over vores planet, at vi er så mange mennesker på jorden. Hvad vil du gøre ved problemet? På kort sigt er svaret nok desværre, at der ikke er så meget at gøre ved det. Det eneste, der virkelig ville batte noget, er ændrende fødselsrater i den tredje verden, hvilket først og fremmest ville kræve en positiv økonomisk udvikling i disse lande. Det har historisk set vist sig at medføre stabilisering af befolkningens over tid. Det var ærgerligt. Mange europæiske nationers oprindelige folketal er faldende, mens indvandring fra andre lande opvejer ubalancen. Er det fair, at folk fra andre lande kommer til Europa, når deres hjemland ikke længere kan brødføde dem, set i forhold til overbefolkningen? Nej, hos DF mener vi helt klart ikke, at løsningen er øget indvandring fra f.eks. muslimske middelhavslande til Europa. Velkvalificerede indvandrere må dog godt komme til landet, da de vil bidrage positivt til det europæiske samfund og kan være en gevinst. Men massiv indvandring fra den tredje verden øger kun presset på de europæiske velfærdsstater. Okay, tak for det, Per Dalgaard. Og vores reporter er taget til Jylland for at finde ud af, om der er mad nok i Danmark. Jeg kan have til et lokalt svinavler for at spørge, om der er nok mad til danskerne. Og Oluf, er der nok mad? Det mener jeg helt klart. Her i Danmark der eksporterer vi årligt svin for 30 milliarder kroner til udlandet. Det er mange penge. Hvem køber så meget kød? Det går fortrinsvis til Storbritannien og Tyskland, og så også lidt til Japan. De kan jo godt lide de der svinemørbrød der. Ja, men når vi nu har så stor overflod af mad, hvordan kan det være, at nogen sulter rundt omkring i verden? Så er der nogle i Afrika og sådan noget? Jamen i Afrika, der har de jo ikke optimale dyrkningsforhold. Jorden den er blevet udpint, fordi de ikke har... de ved ikke, hvordan man skal dyrke jorden. Så vi bliver nødt til at uddanne dem, så de kan finde ud af det. Og så har de heller ikke optimale... de har ikke maskiner nok. Så hvis vi støtter med dem, så mener du, at det også kan komme gang i de afrikanske marker? De skal bare have nogle traktorer og sådan noget uddannelse til at finde ud af, hvordan de kører med dem. Benjamin, Jylland. Ja, og som Oluf siger, så er der mad nok til alle i Danmark. Vi har fået Jan ind fra Læger Uden Grænser i studiet, og hvad siger du? Sulter folk der, hvor du arbejder? Jamen det gør de. Jeg er udsendt til områder, som er stærkt hårdt ramt af fattigdom og sult, enten på grund af krig, naturkatastrofer, eller bare fordi, at der er tørke, så at fødevareoverskuddet ikke er særlig stort. Men det er jo ikke en kronisk sygdom, så derfor helbreder vi dem for underernæring. Men hvorfor ikke bare starte på en frisk, så børnene kan få et værdigt liv? Jamen altså, vi mener, at alle mennesker har ret til et værdigt liv, og derfor så skal man ikke bare lade dem dø af sult. Vi mener, det er lidt mere kompliceret ved Læger Uden Grænser. Og det var det sidste ord fra Jan, som kom fra Læger Uden Grænser. Sulten er et stort problem i verden, og der har vi sendt vores reporter ud for at se på nye og bæredygtige dyrkningsmetoder. Jeg har taget herud til DTU for at spørge forskerne, hvilke fremskridt det har gjort for at brødføde den stadig voksende befolkning. Og Bent Jacobsen, hvad har I så egentlig lavet? Vi har fundet ud af, at man kan lave højhus ud af glas, hvor man kan få tomater og andre lignende grøntsager til at gro. Okay, det lyder jo i sig selv meget godt. Hvor mange kan den brødføde? 50.000 mennesker. For et enkelt tårn? Ja. Og hvad så med energien? Den er helt ren. Det er solceller, der sidder oppe på taget, og små vindmøller, der leverer energi. Og så har jeg hørt, at I også lavet noget andet. Ja, vi har lavet et opsamlingssystem, som skal sidde i stalle, som opsamler metan fra svin og kvæg. Og hvad gør I så med den metan i opsamler? Brænder den af, så vi får energi ud af det. Okay, det var alt for mig. B. Søgaard, DTU. Og tak for det. Selvom forskerne mener, at fremtiden er sikret, så har nogle politikere taget sagen i egen hånd. Og det har f.eks. kineserne gjort. Og vores reporter er taget ud for at møde en af dem. Jeg står her i Kastrup Lufthavn, hvor jeg fanget Mao under hans besøg for at tilbagelevere den lille havfrue, og jeg får lov til at interviewe ham omkring Kinas etbarnspolitik. Og Mao, hvorfor indførte du etbarnspolitikken? Jamen, vi var nødt til det, fordi der var alt for mange mennesker i Kina. Vi kunne ikke brødføde dem alle sammen. Og hvordan er det så gået med denne etbarnspolitik? Jamen, vi er meget færre mennesker i Kina i dag, og vi har noget nemmere ved at brødføde dem alle sammen. Og der har slet ikke været nogen ulemper ved det? Nej. Hvad så med de mange drengebørn, der er blevet født? Jeg tror, jeg skal ud og aflevere den lille havfrue nu. Okay, men så kommer vi til videre her. Benjamin Søgaard, Kastrup. Og det var altså en måde at løse problemet på. Benjamin er taget ud i skoven for at se på en naturlig løsning. Ja, jeg har taget herud til den lokale skov for at snakke med en, der ved noget om naturen, og det gør skovhovedet, Christian Skovsbøl Ramskov, og
hvordan regulerer naturen så overbefolkningen? Jo, men altså her for nogle år siden, der revene de fik skab, og så døde der mange ræve, og de plejer at tage de dårlige rådyr, men det var de var der ikke til at tage dem, så derfor så blev rådyrene rigtig dårlige, og de dårlige rådyrs afkom, de blev så endnu dårligere. Men så kom der heldigvis en hård vinter, og så døde alt det der småtte skravl der, og så var der kun alle de store friske dyr tilbage, og så havde naturen ligesom reguleret sig selv. Og hvorfor er det ikke sådan i menneskens verden? Nå, men her har man jo opfundet medicin og hus, hvor man kan bo, så det ikke er koldt, og ja. Så vi har mere eller mindre overvundet naturens lov? Ja, vi har også opfundet landbruget, så vi er ikke længere afhængige af naturen. Ja, det var alt. Benjamin Søgaard, Skoven. Det var alt fra skoven. Tak for det. Vi er nu kommet til det tidspunkt, hvor vi skal til at runde af. Men før vi slutter helt, kan vi ud fra Bent Jacobsens udtalelser konkludere, at der på nuværende tidspunkt, og nok også i fremtiden, vil være mad nok til alle. Men som Jan sagde, så forekommer der nogle gange sult på grund af krig og naturkatastrofer. Det kan på nuværende tidspunkt ikke undgås, at der vil opstå krig og naturkatastrofer. Derfor er det godt at lære uden grænser kore af børn for underernæring. Hvis vi ser på klimaet, så bliver det lige nu undertrykt, for at vi kan være så mange mennesker. Og det vil det nok blive ved med at være, medmindre at vi fuldstændig dropper fossile brændstoffer eller sætter forbruget ned. Måske skal vi bare vente og se tiden an, ligesom Per Dalgaard foreslog. Det var alt for denne gang, og husk at se med næste gang, hvor vi sætter fokus på homoseksualitet. Vi vil gerne synge om overbefolkning. Det bliver nok et stort problem her i vores verden. Begrebet det betyder, at nogen går sultne i seng. Hvis vi gerne undgår det, må vi opdyrke en eng. Vi har undertrykt naturen, så hvorfor ikke flytte til Mars? Der er plads nok til alle, og man kan vel også dyrke kars. FN forudsiger, at vi bliver i milliarder. De forsker derfor i at spise piller og andre arter. Politikerne sidder bare passive og ser til, men CO2'en fiser ud, og der dør en isbjørn til. Der fødes nye babyer, og befolkningen vil at stige. Hvis ikke vi gør noget drastisk, så vil det ende med en krig. På dette problem er der flere løsninger. Man kan lige som i Kina indføre etbarnspolitikker. Landbruget kan effektiveres, men hvis det ikke sker, så er der andre løsninger, for eksempel sygdomme flere. Jorden den er mange steder udpint at dyrke vin. Oven i købet bruges fødevarer til benzin. Køerne de prutter, og vi peger med vor arm. Hvis ikke vi løser problemet sammen, så bliver kloden varm. Politikerne sidder bare passive og ser til, men CO2'en fiser ud, og der dør en isbjørn til. Der fødes nye babyer, og befolkningen vil med at stige. Hvis ikke vi gør noget drastisk, så vil det ende med en krig. Hvis ikke vi gør noget drastisk, så vil det ende med en krig.